pøbel. Lige en meget kort nyhedsudsendelse, hvor jeg fortæller jer, at alting går forfærdeligt her i landet. I er forfærdelige. Jeg hader jer alle sammen. Men altså, jeg er fantastisk. Jeg har planlagt muligvis at udrydde Audrey Hepburn-minoriteten. Undskyld, Ulla. Ja, fordi jeg kan. Ja. Flamingoer er stadig en beskyttet dyreart, og ingen skal nærme sig dem overhovedet. For så slår jeg ihjel. Det gør jeg nok i forvejen, men alligevel. Ja. Jeg vil have Benedict Cumberbatch. Giv mig ham lige nu. Ja, det var egentlig det. Jeg vil bare have ham, okay? Lige nu! Lige her! Ja. Det var min nyhedsudsendelse. Og husk, der er altid flere æbler end appelsiner. Sådan er det bare. Dronning Benedicte har plaget Brokeback Mountain-minoriteten, vores hatte og resten af riget længe nok. Nu er det nok, fordi jeg ikke har fundet hendes svaghed. Og jeg har personligt tænkt mig at tage revision for at stoppe den lille bihatch. Hun får ikke vores homoseksuelle hatte. Eller Benedict Cumberbatch. Som nogen tænker, fordi hun er en lille bihatch. Jeg fandt den her i hendes have. Det er ikke en appelsin. Men vi er appelsinerne, og vi kan gøre en forskel.
dør lige om lidt. Og jeg vil nyde at se dig dø. Sådan rigtig meget. Jeg vil nyde at se dit ansigt dø. Jeg er såret. Du er død, lille ven. Nu kan jeg heldigvis fortsætte mit regime. Vent. Min henrettermand henrettede sig selv. Jeg kan ikke henrette folk mere. Hvad skal jeg gøre med mit liv? Måske er det på tide at være et godt menneske. Ja, det vil jeg prøve. Jeg vil være et godt menneske! Fri Benedikt Cumberbatch til alle! Hvad mest? Og fri katte til alle! I får lov til at overleve! Jeg er et godt menneske nu! Jeg er lykkelig! Æbler og appelsiner kan endelig være venner! Grib mig, Jack!